Jim Albrechtsen, det er vel et stykke hen ad vejen en rigtig god indsats, der bliver ud af den kamp her. Ja, du siger det et stykke hen ad vejen. Yes, det er helt vejen. Jeg er meget imponeret over dem, vi kan stille med i dag, kan lave sådan et stykke arbejde og lave sådan en præstation. Jeg synes, det var super flot. Vi samlede i minutterne. Der er ikke nogen tvivl om, at vi har ramt udvisning i anden halvleg, vi fører 16 på den anden. Den straffer de er meget, meget overfor, så kommer vi til at hænge lidt efter til sidst. Og så slipper kræfterne, og de er bare skarpe, fordi deres duelspil til sidst. Så, jeg synes, det var fantastisk, at vi kan følge med. I første halvleg, jeg var lidt lykkelig, da vi gik til halvleg, og så skår vi på 16-14. Rigtig fint spil, og vi har en meget, meget flot målmand, en dygtig målmand i dag. Og det er jeg slet ikke en tvivl om, men det er de jo også. Så må jeg ikke tage fejl af, han tager familien lige så meget. Så jeg er meget imponeret over drengen, det skal jeg ærligt. Du talte lidt om, at du måske kunne bruge kampen til at se, om I var nået frem i det, I er øget på. Ja. Om I er kommet videre med det. Altså, hvad synes du, du så? Det var forsvarsmæssigt en god kamp af os. Man skal ikke tage fejl af, og det betyder jo meget, at fejl tager alt det, han gør. Og der er jo selvfølgelig nogle situationer, vi skal se på osv., men vi skal også se på, hvem vi møder. Der er jo nok en grund til, at nogle gange kommer de fri i deres krydsspil, nogle gange kommer de fri i deres russespil på os. Det er fordi, det er Danmarks bedste hold, man møder. De er fantastisk dygtige til det her. Altså, der er ikke nogen hemmelighed at bruge af håndbold. Kan jo gøre, at han kan få til at tale, og når han spiller mod et hold som os, så kan han jo spille i 2-2 situationer næsten, når vi passer op. Så at holde det nede på det niveau, vi fik gjort, var en stor lændelse for os. Og så var der meget bund i os i dag i forsvaret. Meget god forståelse for de ting, vi vil have fat i, og det er det, vi tager med derfra. Jeg synes, vi havde en fantastisk disciplin i at løbe kontra. Nogle vil måske sige, at vi skulle have prøvet noget mere, men på den anden side, så må vi også sige, at de ressourcer, vi har med i dag, så nytter det ikke noget at skal løbe 60 minutter eller bare hver anden gang, fordi det vil ikke kunne holde til, så vi smule bolden ikke. Så er det meget klogere at spille, og de smule ned af angrebsspil, og bygge det rigtig klogt op og fornuftigt op, så det er faktisk, så er der ikke noget tvivl om, at vi får skidt på et par folk, specielt Lamborg og Ries, må tage en meget stor slæb, det gør de fantastisk. Der mangler lige nogle bagspillere, så vi har jo 6 bagspillere. Så havde jeg haft nogle flere af dem med, så vi også kunne give lidt ekstra pause og komme med lidt mere tryk, og så havde det måske været endnu mere sjovt. Det var fantastisk sjovt også. Men nu er det jo første division fra nu af, og så hvad er din fornemmelse, når du ser den her kamp i spil? Ja, hvis man kan holde det her, så er min fornemmelse jo fantastisk. Men det kan man nok heller ikke. Der er jo nogen, der rammer et helt sindssygt niveau af. Det er bare godt at se på, og det er godt at se på, at man nu er det ting, vi arbejder med omkring en enkelt person, som vi har brugt meget tid på, i og med at der er så mange skader, så har vi brugt meget tid på en enkelt, og med duelspil og så videre, og det sidder i hvert fald flot, altså Lamborg er fantastisk. Den front der går ind og dækker fantastisk op i dag også, så jeg er fortrøstningsfuld, men jeg må også sige, at der er heller ikke sådan en super god mavefornemmelse i forhold til, at der ikke snart kommer flere med, fordi det er 6 bagspillere ude. Det er forholdsomt for os, så jeg håber egentlig snart, der bliver skrevet ud over, så skal der gerne blive skrevet nogle gode løbende, så nærmest hver uge her. Der er forhåbninger, men der er sgu også et par stykker, der er lidt lang vej endnu, så jeg håber meget, at der kommer lidt mere snart, fordi det slider for mig. Tak for det.